Status er den, at vi er på vej til Kongeskibet. Vores mission er simpelthen, at vi skal få dronningen til at ønske jer alle sammen en god idrætsdag. Det bliver spændende at se, om det lykkes. Vi har et lækkert skib derhenne. Vi har lækre hjemmeværdsfolk over det hele. Okay, lige nu står vi ikke, og der er sgu lidt fart på. Altså, der er politimænd lige der. De går rundt. Vi bliver også nødt til at respektere flagstængerne. Ja, det er sgu serious business, det her. Vi er svært ved at presse op lige nu. Men det vi gør, det er, at vi laver taktikken. Vi bruger charmen, og så må vi se, om vi kan komme derfra. Okay, vi rykker. Det er ved at blive serious business. Det er den flotte kvinde i en... Ja, hvad er vi ude i? Vi er ude i en mild pink. En mild pink. Ja, men det er jeg kan bedre lige at kalde det hudfarve. En mild hudfarve. Og vi har flinke fyre over det hele. Altså, der er næsten fest. Jeg kan slet ikke feststemningen. Er næsten lige... Det er lidt en tand for meget af det gode. En tand for meget af det gode, men det er okay. Det er okay. Det er også en stor dag. Vi kan prøve at komme tættere på. Hej Margrethe! Hej Margrethe! Se mig. Hun er ikke til at komme i kontakt, men vi kan ikke rigtig gøre det. Hej Margrethe! Okay, vi må længere frem, Ulrik. Vi må længere frem. Vi har presset os frem. Der har været slagsmål, der har været blod, sved og ikke mindst også et par tårer. Men problemet er bare nu, at vi ikke kan komme tættere på. Vi står her fastlåst, og folk er meget aggressive. Meget. Altså, de står og de går helt banjo. Så vi bliver nødt til at prøve at se, om vi kan finde ud af det, hvor vi er her. Dronningen, hun går af nu. Hun går ikke af, men hun går ned på land nu. Det er helt vildt. Alle er oppe at køre. Flagene begynder at stå op i luften. Vi prøver at se, om vi kan få det her interview med hende. Den er næsten stensikker. Jeg kan næsten love, at det her det bliver skide godt. Okay, jeg ser godt nok ud, ikke? Der er sgu præst ud. Nu kommer der en præst. Nu begynder det altså at blive rigtig alvor. Præsten er her. Præsten er landet. Man kan godt mærke, at folk de bliver lidt urolige. Hvad kommer der til? Nu kommer der politibiler, Ole. Røg Margrethe. Hey, dronningen. Røg Margrethe. Hey, dronning Margrethe. Røg Margrethe. Hej. Did I disappoint you or let you down? Should I be feeling guilty or let the judges frown? 'Cause Nu var jo kraftedeme så sikker, mand. Jeg har været stået her i flere timer, og så stopper hun ikke. Det er kraftedeme for meget. Nu må I kraftedeme undskylde alle sammen, mand. Jeg ved fandme ikke. Ja, undskyld. Jeg har sgu ikke noget at gøre. All mine fætter. What's it, nigger? Hvad vil I høre? Ja, god idrætsdag. God idrætsdag. For jer alle sammen. I love it.